Bare start. Bare start. Kan du lige holde den? Jeg skal lige finde den lås der. Pisse lort, så en lille en bliver væk. Hej. Nej, jeg hører bare ikke Michael? Overhovedet ikke. Ja, det gør. Hej Trine. Hej Lasse. Hej. Ja, hej. Hallo, er det her Trolds nummer? Det kan godt være, jeg ved det ikke. Du har det så også gennem dit kunstværksmål. Du tager den op. Det ligner hende bedre sådan. Der fandt den! Sig det lige igen. Det ligner hende meget bedre sådan. Hej Daniel! Ja, hvor vil du få det var Daniel? Ej, Trine! Okay, vent lige. Jeg skal lige fange en tatovering her. Jamen, vi ser, hvad I lavede, mand. Det ligner meget godt, ikke? Må jeg ikke Hvad er det der? Hvad er det? Jeg ved ikke, jeg er Og knæbeskytter. Ja. Han skal også forstå ikke godt. Hej. Hvad står der? Mongol. Og hvad er det? Det ligner Det ligner ikke slet ikke. Det er han er mongol. Har du noget at sige til det? Ja, har du noget at sige? Jeg synes, hun er lækre, end hun nogensinde har været. Er den ikke hej? Ja. Har du noget at sige? Møder mit øre. Hvornår river I det i stykker? Nej, jeg vil være helt ærlig, mand. Nu skal rive resten. Jeg har selv op, ikke? Kom på turen. Hej Daniel. Det var engang Hannah Montana. Så du træder bare ovenpå det.